Fyraften Fyn. Eftermiddagsradio med nyheder fra dit nærområde. Trafikmeldinger og vejrudsigt til hjemturen og masser af musik. Alle hverdage på P4. P4. Hos Masi Motor kan du få din egen helt vanvittige japaner fra Yamaha, Honda eller Kawasaki. Og så har vi et kæmpe udvalg i motorcykelbeklædning og tilbehør. Find din japanske drømmekværn på masimc.dk. Noget fra fortiden er kommet tilbage. Hævngerrige sjæle gør krav på deres stjålne ejendele. Nu kan ingen i den ellers så fredelige havneby føle sig sikker. The Fog. Hårrejsende gys. The Fog. Nu på DVD. Køb den på cdon.dk. Restaurant Navigator. Aarhus bedste udsigt lige ned til vandet. Hold dit næste møde hos Navigator. Med fuld forplejning, det mest moderne udstyr og smukke inspirerende omgivelser. Læs mere på rest-navigator.dk. Nyheder. P4. Nærmest din egen radio.